Hej, nu vil jeg forklare, hvad der sker i det økonomiske kredsløb, som ses her, først og fremmest hvis regeringen vælger at sætte skatten på arbejdet ned. Hvis regeringen vælger at sænke skatten på arbejdet, så vil den offentlige sektor selv mangle penge, da husholdningerne giver skatter og afgifter til dem. Hvis det her så sker, så vil de private dog flere penge mellem hænderne, og derfor så vil efterspørgelsen på produkter blive højere, da deres privatforbrug også bliver højere. På den måde så får virksomhederne også flere penge, og så kommer der mere arbejde. Et andet spørgsmål lyder: forklar, hvad der sker i det økonomiske kredsløb, hvis regeringen vælger at sætte skatten på arbejdet op. Hvis det her sker, så vil husholdningerne så komme til at give flere penge til den offentlige sektor. Og det her, det vil så koste husholdningen meget, og derfor så vil de så bruge mindre på deres private forbrug, og derfor så vil det komme til at samtidig også gå dårligere for virksomhederne, da deres privatforbrug ikke går særlig meget til virksomhederne. Men samtidig så vil den offentlige sektor få flere penge, da de vil få flere højere skatter. Et andet spørgsmål lyder: forklar, hvad der sker i det økonomiske kredsløb, hvis udlandet efterspørger flere danske varer, således at eksporten fra Danmark til udlandet stiger. Hvis eksporten fra Danmark til udlandet stiger, og eksporten så hvis den er højere end importen, så vil det give stor gavn for Danmark, da det så vil få mange flere penge, da det er udlandet, som betaler eksporten, eller de giver eksporten til Danmark.